God aften. Mit navn er Willy Søvndal. Good evening, my name is Willy Sleep Valley. Og jeg har en kort meddelelse. Jeg ved godt, I tænker, han kan parodiere Blachman og så videre. Og det kan jeg også. Jeg kan godt give et lille eksempel. Det er skide godt. Yeah, I love it. Hvor er den vidunderlige mand, som jeg skal bonde med at smøre ind i æteriske olier? Ja, jeg har sgu en enkelt gang været tæt på at slå ihjel, var. Ja. Men det var sgu min egen karriere, det gik ud over der, var. Ja. Det minder mig altså om Storm P. Altså fantastisk interessante, spændende, vidunderligt fascinerende, interessante, spændende menneske, Storm P. Ej. Så er Mathisen tilbage i et sprudlende humør, in the sprudling mood. Så begynder Peter Olbæk Jensen lige pludselig at tale til mig og siger han, Andreas, for helvede du, dreng, nu skal du fandme bare lige høre her til. Nå, Finn. Så kom du alligevel herind, var Finn. Ja, Jakob. Sjov siger til mig, Jakob. Navnet er Ulf, du. Store stykke Ulf, du. Og jeg er kommet for at overtage hele verdensherredømmet med min kolossal lange skridt, du. Mine damer og herrer. Loge, brødre og søstre. Fisse, fest. Det er en glimrende idé, Andreas. Jeg er et nøgent menneske. Jeg befinder mig på et hotelværelse, Indre København, Istedgade, Klub Haiti. Kun iført en gin tonic med læsebrille og kokkepigens datter. Skælastronda. Jamen, det synes jeg, der er en glimrende idé, Tronski. Det er sikkert en beslutning, du har truffet i samarbejde med din alkoholiserede mor, din bredrøde zumba-veninder og de 9 kuber cirka 42,5. Kammerater, så er den gal igen! Så fik man lige den, hva'? Så viser det sig, at hende, man er gift med, hun er så løs på tråden, at hendes kønslæber på en god dag lukker flere folk ind end tælleapparaterne i parken. I would like to retire. Jeg vil gerne have skiftet dæk.